toppform er det jo en meget... Altså, der kan man måske godt sige, at det er en egoistisk sportsgren. Det er jo ikke fedt, altså det er ikke ligesom boldspil, hvor man skal hele tiden samarbejde for at kunne ride en bølge. Det er kun dig og et bræt og så bølgen. Surf for mig, det er sådan en forøgelse af livskvalitet. Altså det er ikke fordi jeg ikke var lykkelig før, men jeg tror i hvert fald helt sikkert, at jeg er et lykkeligere menneske og gladere menneske og meget mere overskudsagtigt menneske. Lugten af voks på bordet og alle de der små sansefølelser og oplevelser, der er i det. Jeg elsker bare det hele. Hvis man ser på det fællesskab, der kommer rundt omkring sportsgrenen, altså de folk, du tager ud og surfe med, altså det er jo de oplevelser, du deler, dem vil du have for evigt, og jeg tror, altså de fleste folk, hvis de har oplevet en god surfdag, så vil de kunne huske, hvem de har sat ud i vandet med. Selve turen i sig selv, det er jo mega spændende og fuld af adrenalin, men altså det er også alt det rundt om. Jagten på bølgen, altså den der forventningsglæde, og det er altså kulturen omkring det, og de venskaber, man får igennem det. Altså, jeg har lært så mange mennesker at kende igennem sport, altså gennem surf. Når du ikke lige har bølger, så finder man andre måder, man kan ligesom beholde den der følelse. Og, altså for eksempel, jeg har studeret i et par år, hvor jeg har været væk fra Vestkysten. Og der begyndte jeg at stå og så tage en gammel hobby op igen med at stå på skateboard, for eksempel. Måske der miniramper og pools og så videre. Det er jo super god træning til surfing. Det er jo næsten de samme bevægelser, du laver. Det er jo boardsport, og de supplerer hinanden. Det er de samme bevægelser, du transformerer til hinanden. Du kan bruge mange af de samme teknikker og så videre. Altså, men følelsen af, at man ikke har haft god surf i lang tid, så bliver jeg bitter og knæven. Så bliver jeg ikke så rart af nærheden af. Det tager ikke lang tid at læse, altså lige hurtigt lige at se, hvordan vejret bliver i morgen. Typisk så kigger jeg på en 5-døgns prognose, og så ser jeg, hvis nu der er et lavtryk på vej ind, så dagen før lavtrykket kommer, der kan jeg godt sidde, der kan jeg godt gå 2 timer nogle gange med det. Udover vejrsystemer, så holder man jo også øje med sandbanker og bundforhold og alle sådan nogle ting for at se, at det ændrer sig hele tiden. Det er et naturfænomen, at prøve på at blive klog på. Så det er en jagt i flere dimensioner. Altså man er altid på vej videre. Og det kan virke frustrerende, men det er også den hien, det er den lyst, det er den jeg skal sige, det der uro i sjælen, der gør, at man hele tiden er på vej videre mod et eller andet. Men det er også en fornøjelse i sig selv. Udover selve det og vide bølgen, så er det jo forventningen om, at lige meget hvor dårlig en dag du har, så er der en ny surf-session, der venter ude. Altså du har altid noget at glæde dig til. Og det er i hvert fald noget, der gør mig lykkelig, at jeg altid har det her at se frem til på en eller anden måde. Altså, der er mange ting i livet, man kan se frem til, men det her det er bare en ekstra stor oplevelse, man har ude i kigger hele tiden. Lige måde hvor sort ens hverdag nogle gange kan være i. Man kan jo se den her lykkelige ting, altså det ansigtsudtryk, altså man kommer ud med nogle gange, det er jo priceless, altså det er jo genialt, det husker man for evigt.